Her er litra MR. Typen du byggede mellem 1978 og 85 i et antal af 98 styks. Og fra 1981 til 85 blev der leveret en tilsvarende type af samme antal. Inspirationen kom fra en tysk type, der var blevet bygget af DB, efter at en skinnebusulykke havde resulteret i, at man nu stillede højere krav til sidebanemateriel. I første omgang kørte vognene MR-MR, det vil sige to MR-vogne ryg mod ryg. Men efter et ønske om pakrum udviklede man litra MRD. Her havde man bygget det efterløste pakrum, der i senere tid har været brugt til cykler og barnevogne. Typen startede sit liv i Jylland og på Fyn, men efter at være introduceret på både toget Englænderen mellem København og Esbjerg, kom toget i 1985 til Sjælland, hvor det kørte på Lille Syd mellem Roskilde og Næstved. Her har det sådan set kørt upåvirket indtil DSB's moderne MQ-sæt blev arbejdsløse, da Aarhus Letbane overtog strækningerne Aarhus-Grenå og Aarhus Odder. For MR-togene betød dette, at de nye tog langsomt overtog deres arbejde, og ved udgivelsen af denne video er de nu helt forsvundet fra banen ved skiftet til K17. Med de nye tog er det blandt andet slut med at høre togførerens røst i højttaleren, når man nærmer sig en station, og den klassiske trilletone, når dørene lukker. Til gengæld bliver passagererne mødt af bedre komfort og niveauindstigning, som barnevogne og cyklister vil nyde godt af. Sidste område for MR-togene bliver Aalborg Nærbane, hvor togene forsvinder i takt med, at nordjyske jernbaner overtager strækningerne med spritnye lindtog. Tak fordi I så med, og håber I ser med i det næste afsnit.